Godt, Magnus. Tillykke med det. Tak for det. Semifinalen i verdens største skoleturnering. Hvad siger du om det? Jamen, det er pisse fedt. Det har vi ventet lang tid på at skulle spille den her kamp, og så gå ud og vinde 2-1 i de sidste måneder. Så i semifinalen. En kamp fra finalen. Hvordan har du det med det? Skal spille på det? Jamen, jeg glæder mig jo. Det gør vi alle sammen. Nu skal vi lige få nogle kræfter for ham til næste kamp og få snakket lidt igennem omkring den her, og så prøve at se, hvad vi gør bedre til næste. Og altså semifinalen, er det nok? Nej, altså nu er vi jo kommet så langt, så vi vil gerne i finalen. Det var lidt skuffende ude i semifinalen. Der er også noget med nogle pigers historik, som vi måske også gerne vil leve op til, eller? Ja, de kom jo i finalen, og desværre tabte sidste år. Så ja, nu vil vi gerne i finalen, og så forhåbentlig vinde. Ja, for I skal være lige så gode som pigerne, ikke? Ja, præcis.